alle sammen. I dag skal vi teste slik, og det første vi skal teste. Ja, og det første vi skal teste er Nerds Gummy Clusters. Det er food-smag. Nå jo, vi er i Kolding Storcenter. Ja, kom og find os. Det var det sidste gang, var det 2024, og der filmede vi det her på min telefon igen. Og vi var det samme sted henne her på Kolding Storcenter. Problemet var, at jeg har ikke rigtig gjort noget med det. Jeg har bare gjort edits med videoerne. Så nu hvor vi bare så og snakker. Ja, så bare snakker til kamera. Ja, det er lidt pinligt. Lidt, og I skal snakke højt, så det er det på en måde lidt. Okay, skal vi smage? Okay, det har sådan, det ser ud. Okay, prøv lige at tage en ud. Her, tag en. Oh my god. Okay, de er meget lille, men de ser sådan det er bare bræk af. Ja. Nej, hvorfor så alle sammen? Giv mig lige. Okay, er du klar? 3, 2, cheers. Jeg kan godt lide det lidt sour. Og det har noget crunch. Okay, og vi giver også den her en ranking. Ud af 10. Ja, og jeg tror, det her godt kunne blive en 8. Måske endda 9. Jeg synes 7. Ja, men 7,5. Ja. 7,5 for Nerds Gummy Clusters på grund af, de er lidt lille, og de sidder meget sammen. Så. Okay, hvad skal vi prøve nu, Mathilde? Jeg er bange for, at min telefon popper ud. Man kan ikke se dig. Ja. Fordi hun bare lige spiste en. Den her. Det er derfor, vi gik med en 2,5. Jeg synes, det ville være 8, og hun synes, det skulle være 7. Så kan Mathilde, hvad har vi nu? Okay. Vi tager de der pile nogle til sidst. Vi har Freestyle Skittles. Okay, flyt din taske. De ser lidt mærkelige ud. Meget, men vi har set. Men det er også sådan nogle, man kan lukke. Det er en pose, man kan lukke. Du skal. Det viser, at du skal gøre henad. Ja, her henad. Nej, den viser pil. Prøv at se, pilen viser. Den er bare. Nej, det betyder, at du skal gøre det. Jeg fatter ikke, hvordan man gør det her helt ærligt. Så, og så åbner man den op. Nå, okay, det giver mig okay. Det dufter faktisk lidt mærkeligt. Okay. Okay. Vi gør det her. Det mener ikke, at den smager lille. Så ja, du kan ikke pakke den fra hinanden. Ja, okay. Så jeg tager en. Nej, ikke orange. Jeg kan ikke få nogen. En lille og gul. Okay, cheers. Wow, crunchy. Der er crunch. Det smager skittles. Det er mega lidt sour. 8,5. Jeg synes, det skulle være 6. 7,5 igen. Okay, nej, jeg sagde 8,5. Ja, men jeg synes, det skal være... Okay, 7. Vi kan godt gå med 8. Okay. Okay, og den næste, vi har, er peeling soft candy. Det er peaches, hvis du ved det, så ved du det. Okay. Oh my god. Og jeg kan godt lide, der er lugtpose. Den var meget nemmere at åbne. Og de kommer i de her små nu. Ej, jeg tror det var større. Mathilde, du skal pile dem. Prøv at se. Jeg viser lige. Så jeg demonstrerer. Du tager dem ud, og så piler du det udenpå af. Se. Og jeg kan bare spise det i en to go. Så har vi begge stykker her. Og det er for en smag.
Jeg ved ikke. Noget liv. Okay, så her har vi uden papir og peach og så inde i pil. Ej, oh my god. Og nu skal du bare pile den. Mathilde, det er meningen, at du skal pile det. Det er derfor, det er sjovt. Så indeni er gummi, og det smager ret godt. Jeg vil give den her 8,5. Ja, det er en god rating. Okay, så lige nu på toppen har vi dem her. Lad os se, om vores sidste slik kan slå dem. Det er mango peeling her. Ja. Jeg elsker det sådan nogle Peeling nu. Ja. Og Mathilde, den her gang skal du peel dem. Okay, her. Er det mig, eller ser det større ud? Og du skal også få lidt mango. Mango er også større. Okay, husk at peel dem, Mathilde. Jeg prøver at huske det, men jeg har ingen negle. Man behøver heller ikke negle. Jeg har ingen tålmodighed til det her. Seriøst. Okay, oh my god. Hold op. Nå, man kan bare se mig. Du kan ikke engang tage den ud, og jeg har lavet pil. Se, det her. Man kan seriøst bare se mig. Jeg spiser altså min nu. Nej, vi skal cheers. Det er sygt. Ramt at holde det her. Jeg kunne bedre lide peach. Jeg kan bare se det på dine fingre. Se. Okay, klar. Pil. Kom så. Jeg prøver, men der er ikke rigtig noget sjovt ved det her. Det er meningen, det er derfor, vi købte det, på grund af, at der skal være sådan noget mærkeligt slik. Jeg smager altså. Okay. Jeg kan slet ikke. Ej, jeg har ikke tålmodighed til det her. Jeg behøver at pile den. Ej. Jeg tror, jeg giver den en 6'er. Jeg kan virkelig ikke lide den. Den er rigtig dårlig. Jeg tror, jeg vil give den sådan en 6,5. Okay, det bedste var Denne her. og det her. Det der var 8, det her var 8,5. Ja, helt ærligt kunne jeg bedst lide skættet. Fordi det der var stressende. Vi behøver jo ikke engang pile den. Jeg kan ikke så godt lide skillelsen. Okay. Så nu skal vi vælge, og hvor sjovt de er at spise, hvor flotte de er på udsigten, og vi har allerede rated smagen. Smagen var det første, vi rated. Smagen var det første, vi rated, og den bedste smag. Nej, nu skal vi rate smag. Så hvilken synes du har den bedste smag af de her? Hvad er smagen? Jeg synes, jeg vil gerne ranke den her sådan en 8 med bedste smag. Den har meget smag. Ja. Og denne her havde ikke rigtig mango og peach. Mango er nok sådan 6, og det har nok sådan 6,5. Dem her 6,5 og mangoerne, og dem her sådan. Og så har vi Nerds gummikloster som 8, og så lad os skillsene, de havde, jeg vil nok også kalde det sådan en 8. Så nu skal vi gøre dem på udseende. De her var faktisk rigtig cute, og jeg kan godt lide, at de kommer i små poser. Ja, og de kommer med sådan noget, man kan lukke dem åbne. Ja. Og det her sådan, de ser ud i små poser. De er sygt cute. Men jeg synes, de kunne godt se cute ud. Ja, men jeg kan også godt lide udsiden på posen. Jeg tror, jeg vil give den sådan. Dem her, jeg synes begge peeling candies vil jeg kalde for en 8,5. Ja. Og de var cute, og de så også cute ud. Okay, jeg synes, at vi skal vlog. Jeg ved ikke, hvis jeg sagde vlog eller blog. Du sagde blog, ligesom Minecraft-blog. Ja, okay, ikke blog. Vi blogger ikke nogen, og vi blogger heller ikke. Okay, så vi vlogger. Og en ting, jeg skal kigge på, med ketchup på grund af, vi skal lede efter noget. Jeg føler, you know.
ved hvad. Jeg ved ikke engang, hvad I skal kigge efter. Okay. Nu kan jeg flyve på vej. Kom. Jeg forstår, jeg Wait. Og vi brødger, når vi kommer tilbage. Okay, guys. Kom lige om lidt.